Men jeg kan vente fra nu her, så til i morgen her, eller? Jamen, det er godt. Det er jo det, der er smart. Du venter lige så. Det er ikke i morgen endnu. Det er jo det, den gør. Ja. Hvad gør den? Ja, det er jo lige præcis Om det. pavn, ja. Hvad for noget? Ja, så til det. Skal jeg vise dig det bagefter? Du skal længere ned med den. Nej, det gik da godt nok før. Close your eyes. Det var noget der. Hvad var det? Yes. Hvad er det? Du må tæt på. Der. Og du kan på samme side. Du kan på den side herovre. Sådan. Den finger derinde. Ja, du skal ikke holde den. Den venter. Og du skal ikke holde den op der, men du kun styre. Så skal du have fat her. Ja. Og så der. Og så kun 2 fingre i trækket. Så holder du ved. Klemmer du om. Gå se her. Just take a look here. So one. Go one. And then. Wow, det er ikke. Nu fik du den ikke engang. Ja, det må du da sådan set tælle om, jo. Men Nej, det behøver han ikke. Nej, ikke den skal være lige ud, den der går ud fra. Ja. Nej, 2 fingre. En på hver side af den der. Sådan. Kun der. Ja. Nej. Kun sådan. Se. Ja. Yes. Og 2 fingre. De 2, sådan. Ja. Gennem det der. Gennem Det kan resten. ikke være, jeg har ikke Gennem mere resten. Nej. Ja, der bliver nødt til at have Nej. noget ud. Jamen det skal du trække med den der. Ja. Se. Du trækker den med den der. Prøv lige slip. Så har du lige 2 lidt fingre slip. omkring kilen. Sådan der. Sådan. Så slipper du bare. Så rammer den. Så kan I helst skulle gå. Ja, men det er jo det. Ja. Men du bare se sådan. Du har ikke andre. Du skal kun bruge de 2 fingre. Ja. Så tager vi det op. Sådan. Flyt den finger. Sådan. Og så skal du bare tage med det yderst. Så skal du ikke slippe. Så trækker du bare ud sådan. Helt ud. Med nu. Sådan. Sådan. It's too short. To løbe der. En ud der. Nej. Det er derud. Ja. Jamen, så da jeg trækker tilbage, så... Så trækker du bare. Fingeren sammen. Så klemmer fingeren sammen omkring den der. Nej. Det er godt, det ikke er en rifle. Nej, nem fingeren. Nem den der. Helt ud. Og så sigter du. Oh, my feet! My feet! Prøv lige at... Helt ud. Han rammer ikke. Nej.